Yes, en kæmpe dag er det herinde i parken. Hvordan bliver det for jer? Nå, vi er spændte. Men vi har et arbejde, vi skal ud og gøre færdigt. Og det skal vi sammen med vores fantastiske fans, som jeg ved, møller talstærk op. Jeg har set dem jo hele dagen rundt om i byen, så jeg glæder mig til, at vi skal ud og gøre arbejdet færdigt. Ja, det er jo trods alt 90 minutter, I skal yde, før I kan nyde stadigvæk. Hvordan har den her balancegang været? Fordi at, det er jo en stor forløsning i Randers, og alligevel er der lige et arbejde, der skal gøres færdigt, som du siger. Jamen, vi har jo et mindset hver eneste gang, vi går på banen, det er at levere en god præstation og få den sejr, og specielt her i parken. Og så må vi tage alt det, der kommer bagefter, men vi har et arbejde, der skal gøres færdigt. Vi vidste godt, at det her det bliver afgjort i sidste spillerunde, og der står vi nu. Og vi er tæt på, men vi er ikke over målstregen endnu, så vi skal ud og gøre arbejdet færdigt. Og hvad bliver der så rent konkret ind på banen med din startopstilling? Der er selvfølgelig et par karantæner, I har i det centrale forsvar. Der er også en rigtig mange skader op foran. Hvordan har du lagt det puslespil til i dag? Nå, men altså, man kan jo finde rigtig mange undskyldninger, og synes, det er ærgerligt, når vi står så tæt på, at vi ikke kan vælge alle på hylde 1. Men det er sådan, det er. Vi har en rigtig bred og stærk trup, så jeg er slet ikke i tvivl om, de 11, der får muligheden fra starten, sammen med dem på bænken, nok skal gå ind og gøre en forskel. Men for mig handler det om, at vi skal komme ud over stepperne fra starten. Vi skal bringe noget intensitet. Vi skal op og presse modstanderen. Vi skal tage kontrol på kampen. Det er vores måde at gøre tingene på. Det er den måde, vi skal få de 3 point. Og Kevin Dix foretrukket som makkerpar til Bøjle i det centrale forsvar. Baggrunden for det? Nå, vi har prøvet lidt forskellige scenarier i ugens løb for at se, hvad vi synes, der passede bedst. Kevin er jo en spiller, der har, udover han lige har sat lidt ud med karantæne, har spillet kontinuerligt hele sæsonen. De 2 andre alternativer har ikke spillet så meget, og derfor valgte jeg den her spillepraksis, og så er jeg sikker på, at Kevin han er en vinder. Så når han får en chance, som han gør her, så går han også ind og giver en skalle for holdet, på trods af det en lidt ny position for ham. Og så på bænken, 17-årig Ordi Oskarsson, U19-topscoren. Hvad har du forventninger til ham, og hvorfor er det ham, der har fået chance i dag? Selvfølgelig, jeg ved godt, der er 3 mand derude med skader op foran, men grunden til, at du tænker, at han skal have chance i dag? Først og fremmest er det ærgerligt, vores 3 normale angriber er ude alle sammen med skader. Det er ikke skide god timing, men når det så er sagt, så har vi fulgt Ordi gennem hele sæsonen. Han har været med på træningslejr, har gjort rigtig godt indtryk, har været fremragende på 19, så han er jo fremtidens mand, og det kan give ham en mulighed for at komme ind og snuse, og hvem ved, der ligger muligvis også minutter og venter på ham i dag, og det glæder vi os bare til at se. Hvordan vil du sætte holdet op, lige inden de går på banen i dag? Det er trods alt en speciel anledning, kan man sige. Nå, men altså, vi skal være bevidste omkring, at vi har bare et arbejde. Vi skal gå færdigt sammen med vores fans, og så skal vi ind og levere en god præstation, og så håber vi har mulighed for at nyde tingene bagefter. God kamp og god fest forhåbentlig bagefter. Tak skal du have.